Hej alle sammen, i dag skal vi spille noget Farming Simulator på Coldbrook Farm 2015. Det er et rigtig lækker map, men det ærgerlige ved det, er, at vi starter med så mange marker, men lad os bare komme i gang med at høste. Så vi har 250-300 hektar, så det er rigtig meget. Der er korn, der er barley, der er wheat, der er canola, der er hele muligheden på det her map. Så vi starter på den her vej. Bagved os der har vi vores skov. Vi starter med sådan mellemudstyr, 2 mindre vogne. Det her så lille såmaskine, større hav. Der bor vi. Vores kunstgødningsspreder, jeg kan ikke huske hvad jeg kalder den. hvad den hedder, plov, vægt, bare en vægt, en god New Holland, og vores majtasker. Og så har vi en anden gård, hvor der også er en hel masse udstyr, men det er mest til, hvad er det nu der er? Det er mest til venner og køer og sådan noget, så de maskiner, dem bruger vi virkelig nu. Lige nu der er vi bare fokuseret på det her, og nu skal vi til at høste vores første mark. Fuck. Der kører vi lige lidt galt, men det må jeg leve med. Så vi regner med, at jeg høster den her rimelige mark, rimelig stor. Den ser meget lille ud herfra, men den er ret stor, når der man lige kommer ind. Så lad os bare komme godt i gang med det. Først skal vi lige unfold vores implement og XPO. Sådan der. Så lad os komme i gang, og vi kan drops. Og så skal vi bare lige komme i gang her. Det ser lækkert ud. Sådan der. Jeg kan bedst lige køre first person, og ja, det er bare min stil. Yes. Det her det er min første episode af Farming Simulator 2015. Jeg vil ikke kalde det her en let's play, fordi jeg ved ikke helt hvor meget jeg spiller. Jeg spiller bare lidt random, men jeg vil bare kalde den episode eller part 1. Det er bare episode 1, fordi at jeg vil ikke lave det her til en let's play, men fordi at jeg vil helst spille noget Hate 1, Set 1 og noget Counter-Strike indimellem det også. Så det er en af mine, jeg kan virkelig godt lide de spil, de er rigtig gode. Men jeg vil mest spille farming, så lad os lige komme i gang her, og så skal vi vende. Så der. Men jeg spiller bare med tastatur. Jeg har ikke noget ret, som der er mange har, men det har jeg ikke. Jeg kan bedst tastatur, det er fint nok til mig lige nu. Jeg har ikke brug for mere. Så ja. Det her det er min anden første video, så jeg er ikke verdens bedste til at klippe i det, som jeg ikke regner med, at der bliver så meget i den her. Så det må jeg. Jeg skal. Der er en af mine venner, som laver YouTube også. Han må lige hjælpe mig på et tidspunkt med at lave mig. Fordi at jeg kan virkelig godt lide jeg kan virkelig godt lide at se Farming Simulator på YouTube. Og der er ikke særlig mange danskere, som gør det, så vil jeg håbe, at der er folk, der gider at se det, men der er ingen, der bliver tvunget til at se lortet. Så ja. Yes. Den her mark, den er rimelig stor til den her lille maskine, men vi starter med mellemudstyr, og det synes jeg er dejligt. Vi regner med, at jeg opgraderer til en case. New Holland, den er lidt for sag. Jeg kan ikke så godt lide dem på bæltehjul i det her. Det er sådan, eller på bælter, fordi at de er lidt for, jeg synes de er lidt stive i det. Altså affyring. Eller den måde, de kører på jorden, sådan noget, og sådan noget, altså.
Men jeg synes også, at den her lille maskine her, den passer meget godt til det, vi skal gøre nu. Så bagefter jeg har høstet den her mark, så vil jeg komme lidt, så vil jeg lige, der vil jeg nok genså den, eller nej, det vil jeg egentlig ikke ved den her, der vil jeg nok komme videre til den næste. Så. Det her, det er bare en rapsmark, og ja, lad os så. Sådan der. Og det er ret stejlt lige her, kan jeg se. Derinde der har vi noget skov, det er derfor der står T, fordi jeg ligesom trees, eller sådan noget, det ved jeg ikke, hvad han har tænkt med ham her med, at lave det her med. De yderste træer her, det er bare nogle, man kan gå igennem, men inde bagved, der er der sådan nogle gode, der er normale pine trees. Græntræer. Så, det er meget godt. Jeg kører altid en omgang lige rundt, for at sådan, så man har noget plads til at vende. Men ellers så kører jeg bare frem og tilbage. Så bare lige her til at starte med. Yes. Jeg har sat tiden ned til normal. Fordi jeg vil spille med Withering på, fordi jeg synes, jeg er mest realistisk. Så det er meget godt. Men, yes. Det her map, det er et britisk map. Det er i England, det her. Hvor det er rigtig flot, det her map. Det synes jeg, at det her map, det er en af de mest realistiske maps, synes jeg. Det ser mest realistisk ud. Med bark og sådan noget her. Tekstur er egentlig det samme som de andre maps. Men så jeg synes, han har brugt meget tid på det her. Det er rigtig fedt, at han har taget initiativ til at lave sådan noget her. Så det er, at vi kan have æren af at spille det. Det her map, det er lavet ud fra der, hvor han selv bor. Så det er highest quality, som man kan sige. Eller ikke highest, fordi det der træ kan man for eksempel køre igennem, det er sgu sådan lidt irriterende, men der kommer nok snart en update på mappet, hvor der er sådan nogle bugs og sådan nogle ting der, de kommer til at blive bedre. Så det bliver meget lækkert. Så. Jeg tror, jeg laver den her nogenlunde. Den her episode, jeg tror nok, den vil være 15 minutter eller sådan noget. Jeg ved ikke. Et eller andet lignende, men jeg har lige opdaget, at jeg lige har glemt at slå min tid til, så det er ikke særlig godt. Fordi ellers så bliver de alt for lange. Så, og vi gider heller ikke have noget, der er alt for kort. Så jeg skiftede lige over til ham her, på grund af, at nu skal vi have vores vogn til at køre ned og læse mig af, fordi at jeg gider ikke at køre i kornet. Det er alt for... Det kan jeg ikke lide, det er alt for urealistisk. Så yes, vi kører lige hernede. Jeg kan virkelig godt lide mappet, den måde han har stillet op på, og at herinde der er lavet ligesom et helt værksted. Prøv lige at se. Den grafik, at han har brugt tid på at sætte sådan nogle ting herinde. Altså, måske lige når der man ser det for nogle spil. Det her, det er jo ikke verdens bedste, men altså, synes jeg, at han har sat så meget herinde. Det ligner jo nærmest en rigtig en. Sådan noget jul der og sådan nogle ting, så det er rigtig flot. Ja, så, og så er der noget, vi kan læse halm. Nej, det kan vi ikke. Det er derom, vi kan læse halm af og sådan noget. Så lad os lige få kørt ned og få læsset ham her af, sådan så vi kan komme videre.
kører nok et par gange endnu, fordi at nok, så da vi lige får en fin video. Det bliver nok ikke verdens længste video, men det her det bliver min første, så jeg skal lige have noget rutine ind i. Jeg tror jeg lægger ligesom en plan op på hvilket slags hvad jeg tænker mig at hvordan jeg vil recorde, hvornår jeg vil recorde og sådan noget der, men det kommer også an på om jeg har tid, på grund af at jeg går jo selvfølgelig ikke i skole, jeg går i 7. klasse, jeg er 14 år, så ja. Mit navn er Mathias. Ja. Og bare lige til info, hvis der er nogen, der er nysgerrig. Men det gider jeg ikke at snakke så meget om, fordi at ja, jeg gider bare ikke snakke så meget om mig selv, så det synes jeg er lidt for mærkeligt at snakke om over YouTube. Eller ikke for mærkeligt, men jeg tror efter 100 subs, så vil jeg nok lave et facial video, men det kommer nok til at gå lang tid, så det handler om, at I skal ligesom abonnere, og så er det ligesom et mål, fordi at hvis det er, at jeg når op på så mange, jeg bliver så glad, hvis jeg kommer op på så mange. Det er også et lidt stort mål at sætte, men jeg synes, at hvis jeg kan gøre det sådan lidt hurtigt, eller bare sådan lidt, så synes jeg, at det kunne være fedt bare at have en approve, sikkert have mange, så altså fordi at jeg vil egentlig bare record, og jeg tjener ikke penge på det her. Skulle jeg, det tror jeg heller ikke, hvordan jeg kunne det, når den er sådan, jeg har ikke engang en eneste sub endnu, så. Men jeg synes bare, at det kunne være en lille hobby, jeg ville gå i gang med at record. Der kommer jo nok også andre spil, jeg kommer til at spille, når det er, at jeg lige får tid. Så kommer jeg lige til at køre lidt galt. Men når jeg lige får tid og der er initiativ til at købe andre, så bare lidt tid ind i det, så kører jeg går det nok altså. Det er faktisk dejligt at vende ham på det her, altså med den her majtasker, den er fin størrelse til den her gård, ligesom passer lige igennem alle de her låger og sådan noget der. Men jeg tror i næste episode, der vil jeg nok køre græs til min køer. Vi starter ud med 50 køer og 50 får, så det er meget godt. Det synes jeg er lækkert. Så der vil jeg nok starte ud med det, og så ja, køre noget græs, så vi kan tjene nogle penge ved det, fordi at det er, når det er, vi ikke rigtig tjener penge på at køre korn eller sådan noget, så tjener vi penge på det, og det synes jeg er ret gode ting. På et tidspunkt kommer vi nok også til at køre noget træ, men det kommer vi først til at være senere, fordi at hvis vi gør det her i starten, så bliver vi bare millionær på 5 minutter, altså. Så hurtigt går det, altså. Det synes jeg ikke er særlig sjovt. Så det gør vi nok til slut. Vi kører noget træer, men jeg vil nok lave noget, der hedder agroforestry, hvor der er korn og træer på samme mark. Så det er meget fedt. Yes. En person, som ligesom jeg på en måde, jeg vil ikke sige, at jeg ser op til ham, eller jeg synes, han er en rigtig fed og sej gut. Altså, han er så på, at han taler på engelsk, men han hedder Daggerwin. D-A-G-G-A nej D-G-G-A prøv at se det der. E-R W-I-N Daggerwin. Han er engelsk, han har faktisk lige lavet 20 episoder af det her map, som
Han er virkelig god, og han startede ved, jeg kom til hans kanal, da han havde 300 subs, eller abonnementer. Da han havde 300, og nu har han 3-4.000 eller sådan noget. Og det er over en måned eller sådan noget. Så det er ikke gået alt for hurtigt, det er heller ikke gået alt for langsomt, synes jeg. Jeg synes, det er ret fedt, at det er gået ret hurtigt. Men han lægger også op hver dag, tror jeg. Han lægger ikke op til flere gange om dagen. Men han har også lavet sådan en, ligesom en plan over, hvordan han vil rekorde og sådan noget der. Så det synes jeg er meget fedt. Jeg må nok hellere til at slutte den her video. Det gør jeg, når det er, at jeg kommer ned for enden, på grund af, at ellers så kommer jeg til at skulle sidde og uploade det her lort i en hel fucking time, på grund af, at jeg har ikke verdens bedste internet. Så det tager nok kvarter eller sådan noget at uploade det her. Men like eller dislike, skriv i kommentaren, hvorfor I gjorde det. Altså, eller hvorfor I like eller dislike, fordi at, og så kan I så ligesom fortælle, hvad jeg skal gøre bedre næste gang. Og så kan jeg gøre det bedre, og jeg tror, at den næste video, jeg lægger op, det er nok en H1Z1 video. Så håber I kunne lide videoen. Ses.